Nu er vi i Københavns Lufthavn. Vi skal til London. Og nu er vi i London. Vi er på vej til vores hotel. Prince William Hotel, tror jeg, det hedder. Vi er på vej til at se en vagtskift. Så vi er på vej til at finde en dobbeltdækkerbus. Glæder du dig? Ja. Okay, så nu sidder jeg på dobbeltdækkerbussen, og vi sidder ovenpå, og vi er på vej derind, hvor soldaterne skifter. Okay, så vi sidder stadig oppe i bussen, vi ved ikke helt, om det er en rigtig bus, der fører derhen, men vi prøver os bare frem, og det er virkelig svært at finde rundt her i London at tage tog og bus. Hej Lærke. Hej. Hvad laver du? Vi er inde i parken for at se vagtskift. Inde i parken? Eller oppe på slottet? Over ved slottet. Lige nu, vi fandt ud af, at vi havde taget den rigtige bus alligevel. Der var rigtig mange mennesker, så vi tog bare billeder, og så gik vi videre. Vi er henne ved Big Ben nu. Vi gik tættere på Big Ben, London Eye, og derefter tog vi til Chinatown. Vi står her med Mindbæk, dem der døde med corona. Så ankom vi til Chinatown. Så tog vi hen til King Cross Station for at kigge på Harry Potter. Hvor er du henne nu? Platform 9, 3 og 4. Skal du have taget et billede? Nej, der er for langt kø. Nå, hvad skal du så? Ind i Harry Potter shoppen. Har du fundet noget ind i Harry Potter shoppen? Ja, jeg fandt den her hårbejle, og så fandt jeg den her magnet. Hvad er det for en magnet? Det er sådan så platformen. Hvor er du henne? Jeg er på en eller anden restaurant. Er det god mad, du får? Den her burger, jeg synes, den bedste burger, jeg nogensinde har smagt. Og jeg elsker burger. Er det fedt at være på pop med din far? Hvor du bor henne nu? Vi er inde i Artbox, hvor der er sådan noget Hello Kitty og BTS. Skal du købe en masse ting? Det ved jeg ikke helt. Fandt du noget spændende inde i din shop? Jeg fandt den her bamse. Det er sådan BTS. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Ham der er den her figur, men den er i hvert fald virkelig cute. Så jeg købte det. Og så købte jeg sugar. Så ja. Så nu er du glad? Hvor var jeg nu? Hen til Voksmuseum. Hvad hedder det? Madame Tussauds. Vi tog rigtig mange billeder med voksfigurerne, og det var rigtig sjovt derinde. Vi kom ind i en 4D-biograf og kørte i nogle biler. Man kom ned i en gyserkælder, og det var en rigtig uhyggelig gyserkælder.
Hvad laver du? Jeg er med i sådan et teater for at se gris. Musical eller film eller hvad? Musical. De fleste museer i London er gratis, så derfor valgte vi at slutte ferien af med et museum. Er det en god tur på Krigsmuseum? Jeg var ikke så vild med det. Nå. Hvad laver du så nu? Jeg spiser kage. Er det din frokost? Ja. Det her er min kage. Det her er min fars kage.